først og fremmest så, at det er dejligt at se så mange. Vi er der mange gamle mænd, og det er jo en fremragende by, og en mand, der også kommer i køben. Ja, hvis du køber, så har vi en så I spiser en saltet laks med en laks i træk. Ja, de producenter ligesom champagne. Det går det samme som at købe en eller anden koreansk bil, man kører. Topledernetværket har været besøg her på Selected Car Leasing. Hvad har de oplevet i dag? Jamen, de har fået jo en god rundvisning. De har fået lidt at vide om vores historie, om hvor vi kommer fra, og vi er meget mere end en bilforretning. Vi er jo 4.000 ansatte, men det har jeg fortalt rigtig meget om i dag. Så vi har 35 gode topledere, som fik en rundvisning, og vi har fået rigtig god mad fra Bistro 17. Det har været en super aften. Og alle har gået herfra med et smil på læben.